Hej vandmand, så var det tid til at få din månedlige læsning. Inden vi går i gang, så vil jeg lige sige, at det her det er en generel læsning, og for at få budskaber kun til dig, vil det kræve en privat læsning. Så smid mig en besked, og så finder vi ud af det. Når det så er sagt, så er det her til vandmanden, den her læsning, og det er for sol, måne og ascendant. Jeg vil lige starte med at sige, at det har været en periode med hårdt arbejde. Vi har 9 bærer, og så du har fået et ordentligt festmåltid oven på hårdt arbejde. Så man kan sige, at du har knoklet særlig meget for at komme dertil, hvor du befinder dig på nuværende tidspunkt, og nu kan du endelig nyde det, der kommer ud af det hårde arbejde. Så er det et vægttab, du er gået i gang med, som er beundrende øjne fra nær og fjern. Er det et nyt arbejde, eller er det et arbejdsprojekt, som er blevet færdig? Hvad end det er, du har knoklet med den seneste periode, kan du nu læne dig tilbage og nyde det der kommer til dig. Dog venter du stadigvæk på et svar. Du har været i gang med det her projekt, og det er med al sandsynlighed et arbejdsprojekt, du har været i gang med. Vi har feen her, som er ved at skære noget ind i sten. Som vil blive beundret og blive bedømt fra nær og fjern. Og det er ikke alle de kommentarer, som kommer udefra, som vil være lige berusende, skulle jeg til at sige. Være lige positiv. Så det skal du lige have i mente, at ikke at være for tage den her kritik for personligt. Men du er altså i en situation, hvor du skal dømmes for det du har gjort. Vi har justice-kortet her, og for nogen, det gælder bestemt ikke alle, der er det simpelthen en decideret dom i form af af retfærdighed, du bliver slæbt i retten og får din dom for, men det gælder selvfølgelig ikke alle. For andre handler det simpelthen om en dom i forbindelse med en arbejdsrelation, et arbejdsprojekt, du har været i gang med. Måske du har skrevet en eksamensopgave. Måske at du har undersøgt noget på dit arbejde. Måske du er i gang med at skrive en bog, og den bliver frigivet her i august måned. Det korte og det lange, det er, justice kommer til dig med retfærdigheden. Og udover at vi har justice-kortet, så har vi altså også bærernes konge. Og du kan se dem her lænet op mod hinanden. De ligner næsten hinanden. Vi har den røde fe med de store røde vinger, der ligger på knæ, ligesom manden herovre, han ligger på knæ. Så der er altså der er en dom, der falder. Der er ligesom noget, der bliver afsluttet for dig i positiv grad. Og universet er altså med dig til at få den her afgørelse. Det er, og grunden til, at jeg siger, at det er positivt, det er altså, at du har bærernes S, som er for det første det største kærlighedskort, vi har. Men det kommer altså med lys og med lykke, så den her svære tid, som du har ventet på, du har ventet på den her afgørelse, du har ventet på det her udfald, men det bliver altså et positivt karakter, fordi solen står op her på kortet og lyser alting op klart og tydeligt. Så der er altså fremgang på vej til dig, men det har altså også det, vi har sværnes knægt. Det har været en periode, hvor der har været fuld fart frem over feltet, men der har også været mange
Der har været mange svære beslutninger, der skulle træffes. Der har været mange svære valg, og der har været mange depressive tanker, mørke tanker, sorte tanker. Men det er altså slut nu, fordi nu lysner det. Nu begynder tingene endelig at tage fart. Så ved, at der er altså nogen, der skal give en tilbagemelding på et stykke arbejde, som du har lavet. Der kommer en dom, der falder en dom, så står du i en skilsmisse, så ved, at hvad end retten skal ind og beslutte, så kommer det altså til at falde ud til din fordel, altså, fordi vi har de lyse farver, og vi har bærernes S, som redder dig på målstregen, skulle jeg til at sige. Så de depressive tanker og det her tankemylder i negativ forstand, smid det over skulderen, fordi den her afgørelse kommer altså til at falde her i august måned. Når det så er sagt, så vil jeg også sige, at det næste kort, du har fået, det er transformation. Så du gennemgår altså den her transformation i august måned. Der kommer til at ske en stor forandring med dig. Ikke bare i den her måned. Jeg vil sige, for mange af jer, der startede det allerede i juli måned. Og det kommer altså til at fortsætte resten af året med den her forandringsproces, som du gennemgår lige nu. Så ved, hvis det er konflikter inden i dig, så er det hele den her transformation, som er ved at fæstne sig, fordi du har taget et valg om at ændre nogle ting i dit liv. Så har du fået healing heart, så jeg har også lyst til at sige, at de mennesker, der sidder derude bag skærmen med knuste hjerter, som sørger, fordi at de har mistet nogen, der er tæt på sig, eller fordi at det kan være nogen, der er gået bort, men det kan altså også være i forbindelse med kærligheden, at den ikke er gået som forventet. Der kommer universet altså også lige og giver dig en reminder om, at livet er værd at leve, og hjælper dig igennem den her svære periode. Og det gælder selvfølgelig ikke for alle, men der var nogen, der havde brug for at få det budskab. Husk at behandle dig selv som en gudinde eller en gud. Husk at pleje dig selv og være god ved dig selv. Den her dømmende adfærd, den skal du simpelthen væk fra, apropos den her transformation. Du skal være meget opmærksom på at fokusere på de lyse tanker og på den her fremgang, som kommer til at ske her i august måned. Ud i naturen, ud og nyd det gode vejr. Det er jo fantastisk vejr derude. Kan du lide at gå ved stranden, så ned til stranden, eller ud i skoven, eller whatever, hvor du befinder dig henne, men se at komme udenfor, fordi det renser altså dine tanker, og det har du særligt brug for her i august måned. Awareness handler igen om, at du skal være opmærksom på dine tanker, så jeg kan ikke sige det nok gange. Fokuser på den udvikling, som du gennemgår på nuværende tidspunkt. Fokuser på det fantastiske menneske, du er. Og hver eneste gang, du kigger dig selv ud i spejlet, så giv dig lige et blink og sig, hold kæft, hvor ser du dejlig ud. Fordi du er fantastisk, altså. Og livet, det går op og ned. Men vi har altså også en tendens til at grave hullerne selv. Så begynd at skabe dine egne broer, og være opmærksom på den her fremgang. Du står i lyset, og placerer dig selv i lyset. Sørg for at skille dig af med de mennesker, eller træk dig fra de mennesker, som tager din energi, og omgiver dig med de mennesker, som giver dig den her lys og lysten til at
at komme ud i naturen og til at komme ud og sprede din energi. Når det så er sagt, så er jeg selvfølgelig også trukket et kort på, hvor du kan hente din energi her i august måned. Og du har fået en topas. Tilgivelse healer. Det er tid til at give slip på undertrykt vrede, da det står i vejen for din sundhed og ulykke. Altså, du kan næsten ikke få det mere klart. Op på hesten. Du er et fantastisk menneske. Tro på det. Vid det. Tænk det. Og det fæstner sig. Det var, hvad jeg havde til dig her i august måned. Jeg håber, det bliver en dejlig måned. Tusind tak for alle de fantastiske kommentarer, du kommer med. Jeg holder ferie i uge 33 og 34, så svarer jeg ikke lige på din besked i den her periode, så er det altså fordi, at jeg er taget på ferie, men jeg skal nok vende tilbage. Tusind tak, fordi at du deler mit opslag og kommer med alle de her fantastiske kommentarer. Vi ses i næste måned. Ha' det rigtig dejligt. Hej!